David, det blev til en 1-0 sejr i dag, i en kamp, hvor I virkede til at dominere fra start til slut næsten. Hvilken følelse står du med nu? Er det tilfredshed eller skuffelse? Eller? Jamen altså, en grådig del af mig er jo skuffet over, at vi ikke får scoret mere end et mål. Og jeg vil sige, at jeg er tilfreds med, at vi vinder fodboldkampen. Det var vigtigt for os at få den sejr med. Det er klart, at vi vil gerne have vundet større end 1-0. Og vi ser også, at de har nogle kvaliteter og kan skabe nogle ting, specielt på dødebold eller noget, der kan blive farligt for os derovre. Men om ikke andet, så skal vi derovre spille og være 100% koncentreret på tæerne, og det glæder vi os til. Ja, for hvordan bliver den kamp anderledes, tror du, når I nu skal over og spille på deres hjemmebane, måske på en anden type bane over i Wales? Jamen, det betyder jo, at vi skal ud og gøre samme ting, være klar og finde kvaliteten frem og til at respektere fodboldkampen efterhånden, som situationen opstår. Og det har vi været gode til, det skal vi fortsætte med. Vi vinder fodboldkampen i dag, og så handler det bare om at gå ud og fortsætte og blive skarpere i ugen, der kommer. Det er jo første gang i dag, du så spillerne i kamp, efter I fik bronzemedalje om halsen over i Herning for en måneds tid siden. Var de, hvor de skulle være, synes du? Ja, det synes jeg, vi er langt hen ad vejen. Jeg synes, vi er et fint sted. Jeg synes, vi får skabt de chancer, der skal til. Specielt i første halvleg skaber vi masser af farligheder. Og bør score et mål til. Men vi brænder lidt for mange chancer i dag, og det er meget naturligt i starten af en sæson, at skoen trykker. Og det skal vi bare fortsætte med at arbejde på. Og lad spillerne brænde de chancer, der det kræver her i starten af sæsonen.